Jeg kan sagtens se vores spillere få nogle lidt andre billeder på, både præstationer på fodboldbanen, men også på deres, deres liv uden for banen, lyder som et stort ord. Men det er klart, jeg tror, jo mere du kan udvide din horisont, om det er med, bøger, eller om det er med serie i tv osv., jo større billede, tror jeg, man har omkring livet. Ja, typisk så taler mange spillere om, typisk de næstbedste spillere i min verden. Ja, til at starte en kamp, er det vigtigt lige at spille nogle sikre afleveringer, så vi lige kommer i gang. Hvad gør Slats? Fordi i min verden, der er det at bruge kampen til at varme op. Så er det tøjt, hvor man ikke er klar til at spille sit spil. Christian kan selvfølgelig fortælle nogle historier om det virkelige liv i forhold til nogle af de spillere, som han arbejder med. Om det er William Kvist eller Kasper Schmeichel, så er det klart, at det giver et andet perspektiv på vores spillere. At de på den måde kan prøve at se sig selv i nogle spillere, som allerede har opnået noget med deres fodbold. Jeg håber, de har taget rigtig meget med, for jeg synes, der var mange ting at tage med. Jeg synes først og fremmest, så nogle af de ting, som Christian kommer ind på i forhold til, at man skal være meget afklaret på, hvad der motiverer en selv, både i sport, men også i al almindelighed. Jeg tror, der er rigtig mange af os trænere, der har et ønske om, at vores spillere de træner mere. Men jeg tror, hvis den motivation og den kvalitet i den træning skal være tilstrækkelig, så tror jeg, det er nødvendigt, at man ved, hvorfor det egentlig er, man gør det. Og det synes jeg, Christian han havde nogle gode pointer på. Jeg synes, han havde nogle gode pointer på at fortælle de her drenge, at før man begynder at gøre noget, så skal man spørge sig selv, hvorfor det egentlig er, man gør det, og hvad det er, der betyder noget for en. Fordi den indre motivation, det er klart, det er den, der driver en længst. Jeg synes, de indslag og den måde, biblioteket her har sat det i stand på, var rigtig, rigtig fint. Det er klart, det er første gang, vi har sådan et arrangement, så vi er selvfølgelig nysgerrige på, hvad der ventede os, men stor cadeau, både til programmet og til den måde, det forløb på. Det var rigtig, rigtig fint, og det er klart, det er ikke noget, hverken os eller spillerne er blevet skræmt af.